og velkommen til. Og jeg har lovet Smilla at starte den her video op, fordi Smilla, hun er sådan en Min finger der er ikke fast. tør noget. Det var lidt dumt. Nå. Jeg kan huske, at Oliver, der står fast. Det er sjovt. Nå, okay. I dag der vil vi, jeg ved ikke hvad den hedder, men vi vil i hvert fald... mærkelig veninde tystagtig på noget. Ja. En af os, det vi siger, det er Smilla. Jeg har højt musik i ørerne, helt højt musik, og jeg har dem her på. Holder dem helt lidt tæt ind, og hun spørger mig om et spørgsmål. Jeg må kun svare ja, nej eller måske. Og vi bliver lige enige om, det må godt være nogle personlige spørgsmål også, ikke? Ja, nej eller måske. Undskyld. Det kan godt være, at det bliver lidt personlige spørgsmål, selvom det er over YouTube. Ja, og Smilla starter med et spørgsmål. Ja, og vi hører uanset, altså Rasmus Sebak. Okay, det er mærkt. Okay, ja, oh my god. Nå, prøv lige vent, vi skal lige have startet. Ja, vi skal lige have startet. Du må heller ikke bare begynde der, hvor den siger du. Nej. Bare skru lidt frem. Ja, no shit, siger der. Underhold dem. Ja, la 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 la.